streetcare, det betyder, at der faktisk bliver opsøgende arbejde på gaden. At det arbejde, som tit og ofte bliver glemt i forhold til at give en værdighed til de folk, der ikke lige har. At der er nogen, der kommer ud. Ikke bare er del af det, men at der er en fællesskabsdeling og hele det der forhold mellem de hjemløse og dem, der står på de pladser. Det bliver, der er en respekt og en en meget varm sammenkomst mellem folk fra streetcare, når de kommer på gaden. Og også gadefolk, vi har behov for det der med, at noget er trygt og sikkert, og de samme. Fordi at det der med, mange af os, vi stoler jo ikke på nogle mennesker og nye ansigter. Og det er jo fordi hver sit folk har hver sin historie, hver sin kasse. Og der har streetcare gjort noget andet, og de har spredt sig. Jeg har jo kendt alderen i 10 år eller et eller andet. Og han har virkelig, det projekt med, han udarbejder, for eksempel, den respekt, han har for os, den er dybt høj. Og den respekt, vi kan give, det er, når han kommer med unge mennesker. Det er at fortælle dem om, hvordan vi har det, hvordan livet er, hvorfor det er svært. Ikke nødvendigvis, hvad hver isærs kamp er, men fortælle, hvorfor det er svært. Og hvordan vi hver især kæmper vores ting, eller bor vores sted. Og alle har noget at komme ind til os. Og det er ikke mange mennesker, der gør det. Og det tror jeg faktisk, det jeg kan sige om streetcare, fordi det er noget, der er behov for. Det er at komme ind til de folk, man egentlig vil hjælpe. Hvis du har lyst til at høre mere om streetcare og det arbejde, vi gør, så kan du gå ind på vores hjemmeside streetcare.dk. Eller hvis du har lyst til at give noget til det her arbejde, som vi gør på gaden, så er du også velkommen til det. Du kan læse mere på hjemmesiden, eller du kan give på det her MobilePay-nummer, som står her.